Prøv lige igen, sød. Velkommen til Grøn og Udgift. Spillet af 3. klasse. Og så har vi Herr Olsen, spillet af Sille. Så har vi Y og X, spillet af Rasmus og Christian. Okay, nu laver jeg det. Og så har vi Benny og Børge, spillet af Christian og Kaj. Så har vi insekterne, spillet af Lasse, Niklas, Daniel, Theis, Rasmus og Christian. Velkommen til Grøn og Udgift. Sille er En edderkop? Hvor? Jeg kan ikke fordrage edderkopper. Et bi. Jeg kan ikke fordrage bier. For pokker, er han nu også Marie Høns. Jeg kan ikke fordrage Marie Høns, og tag så og hold op med de åndssvage sange. Hvis nogen tror, de kan finde på at synge om sådan nogle sange, så er bunden særlig noget. Nej, tværtimod. Det her er jo bare overfladen. Du skal jo helt rigtig ned på bunden. Nej. På bunden? Bunden af hvad? På bunden af din have. Hvorfor i alverden skal vi det? Det er jo ikke andet end jord hele vejen ned. Det er noget, du tror, der er i virkeligheden en milliard dyr. Rundt i jorden,
Det lyder kedeligt alligevel. Man kan jo heller ikke se det, og det er i hvert fald lækkert. Du regner måske kun med det, du selv kan se. Nemlig alt det kryb og krav, I siger, der er i jorden, bakterier, midler, laver og biller. Og hvad ved jeg? Det er garanteret skadedyr alt sammen, for det vil vi ikke have i min have. Din have kan jo slet ikke klare sig uden. Ja, man skal bare bruge godt med kunstgødning. Ved du hvad? Du skulle til at tage en tur ned i bunden af din egen have. Bare et lille stykke under jorden. Så kan du selv se, hvordan det er. Hvor herre bevares, hvis nogen tror, de kan få mig ned og ligge på maven og glo ned i jorden med et forstørrelsesglas, så tror de fejl. Det behøver du heller ikke. Du skal bare gøre dig lille nok. Så vil du kunne se det alt Så sammen. vil du se det alt sammen, som var det stort. Sikke noget vrøvl. Hvordan vil det kunne lade sig gøre? Det er da let nok. Man skal bare gøre store øjne. Gør store øjne. Ja, du vil nok undre sig. Gør store øjne. Det ved jeg ikke. Det er længe siden, jeg har gjort det. Men jeg kan da prøve. Ja. Du skal gøre store øjne og undre dig. Så skal du sige det her 3 gange. Kaktus, faktus, skåler, kaktus, gør mig mindre end en markmus. Ok, men jeg skal først lige have fyldt min giftsprøjte op. Man kan jo aldrig vide, hvad man kommer ud for. Det er ikke nogen god idé. De fleste af dyrene i din have er allerede døde. Du er ikke populær dernede. Men der sker ingenting, hvis du kommer uden gift. Så kan de ikke genkende dig. Er du klar? Ja, hvad var det nu, jeg skulle sige? Kaktus, faktus, skåler, kaktus, gør mig mindre end en markmus. Ja, det var fint. Det var første gang. Prøv igen. Kaktus, gør mig mindre end en markmus. Hov, det er ligesom om det ene øje er blevet større. Det undrer jeg mig over. Jamen, så virker det jo. Hold op. Nu lige også i hånden, så tager vi den 3. gang. Kaktus, skåler, kaktus, gør mig mindre Au for søren rige Gry. Her gik jeg og troede, at jord bare var jord. Og så er det alle mulige slags dyr, jeg aldrig har set før. Og det ser i hvert fald mærkeligt ud. Ja, og der kommer et juledyr. Og det der. Og de der må være trompetdyr.
dyrene. Og der kommer nogle bastedyr. De små der, det må være tøffeldyrene. De er nu ellers sjove alle sammen. Pas på! Der kommer nogle kæmpe store slanger. Gem jer dog! Rolig. Det er bare helt almindelige regnorme, der skal på arbejde. Ja, det er dem, der tager sig af alle dine gamle blade. Og laver Og laver mom til uldjord. Ja, det bliver dyrt. Men Tine, nu stille og hør engang. Et tuseben! Et tuseben! Ja, den ser farlig ud. Jeg skulle alligevel have taget min sprøjte med. Hold nu op med den sprøjte. Tusindbenet gør ingenting. Det spiser det samme som regnorme. Det er heller ikke dårligt at have. Og så træder jeg lige et skridt ud. Så træder jeg lige et skridt ud i træet. Træder jeg lige et skridt ud, så trækker vi lige for. Også
Assistent, hvad er det for noget? Det betyder, at den har været vendet sig til giften. Den dør ikke af den. Den er lige næsten at kunne lide den. Sådan ligesom sprut og smøger. Ja, noget i den retning. Tak skal du have. Så er det jo lige meget, hvad jeg giver den. Der er hele tiden nogen, der kan vende sig til det. Men nu hvor vi snakker om smøger, så kunne jeg godt lige trænge til en. Nej, stop. Du må vente til du kommer op igen. Hernede må kun Søren ryge. Nå, men vi kan da i det mindste lige sætte os et øjeblik. Man bliver jo helt ør af alt det her. Benny. Hvad er der, Børge? Hvad laver du? Hvad tænker du på? Jeg tænker på, at det er ligesom om, jeg har fået noget på ryggen. Hvad kan det måtte være, Benny? Ja, man kan jo tænke sig til som mig. Skal vi ikke tage os en tænkepause? Det er da nogle mærkelige sten. Det er slet ikke sten. Det er bare bælgebider, det gør ingenting. Jeg synes ligesom også, at det ligesom forsvandt igen. Hvad må det kan være? Det må jeg lige tænke over. Det tænker jeg nok. Jeg tror også, at jeg lige vil tænke over det. Så tager vi fra. Tænker så meget. Hvad er klokken? 1:03. Jeg har travlt. Jeg har aftalt med naboerne, at vi skal sprøjte vores planer klokken 3. Jeg må op i en fart og stoppe dem. Hvordan vil du så bære dig ad med at holde din have fin og ren? Ja, min have skal slet ikke være fin mere på den måde. Hvad vil du så gøre med alle de smådyr og ukrudtet? Smådyrene skal have lov til at være der. Og ukrudt lurer jeg væk med håndkraft og hakkejern.
Jeg kunne nemlig godt trænge til lidt motion. Hvad så med al den gift, du har købt? Det skal jeg sige jer. Det ryger det samme vej som sprøjten, nemlig ud. Så er du vist klar til at komme op igen. Se bare sådan her 3 gange. Kaktus, kaktus, kåler, kaktus gør mig større end en markmus. Kaktus, kaktus, kåler, kaktus gør mig større end en markmus. Kaktus, kåler, kaktus gør mig større end en markmus. Så er det da næsten en skam. Søren. Ja. Jeg skal nok. Det var jo bare for sjov.